Ladies and gentlemen, please salute your medalists. Italy, Denmark. Super fedt at kunne gøre det færdigt igen. Altså, der var selvfølgelig stort pres på, og sådan, der var mange, der forventede, at jeg skulle vinde igen, og alt andet end at vinde, det ville ikke være godt. Så, men det var en kæmpe lettelse at, ligesom at få det gjort færdigt, og der var ikke rigtig på noget tidspunkt, jeg var i tvivl om derude, så det var at køre løbet så sikkert som muligt og kontrollere så meget som muligt, så det var sindssygt fedt. Vi kommer ind i fint nok, jeg tror ligger anden forrest, da vi kommer op på toppen af første. Og så får jeg ligesom overhældet på nedkørslen og får egentlig sat ham lidt tilbage for et hul. Så henter han mig så igen på næste stigning, hvor jeg bare ligger og ligger og brænder mig selv ud. Så kører jeg frem på næste nedkørsel igen. Og det bliver ved med at gøre et par gange, og så til sidst så holder jeg bare stille og roligt på. Og så bliver hullet egentlig bare større og større i løbet. Alt gik som det skulle, og der var ikke nogen uheld, så det var super fedt.